Som I kan se, så er jeg kommet lidt til skade her og kommer desværre ikke på jagt resten af den her sæson. Jeg har været ved at sætte et par nye kikkerter på både min 308, som jeg lige er færdig med her, og på min 223. Og det er den samme, som jeg har også på min 22 LR. 3-18 gange 50 fra Sightmark. Det er med belyst sigte, parallaxjustering på siden, first focal plane. Den klikker i mild, og trådkorset er i mild. Fantastisk lækker kikkert. Og 3-18 gange forstørrelse. Jamen, det er bare en god all-round, der kan bruges fra drivjagt og så til langdistanceskydning. 18 gange forstørrelse, det vil sige, der klarer man altså det meste. Det kommer man langt med i hvert fald. Dem har jeg så fået monteret og kan hverken komme på skydebane eller noget som helst, da jeg er blevet opereret i min højre skulder her. Så, men til gengæld så har jeg så været i gang med at kigge i mine arkiver, hvad jeg har af gamle videooptagelser. Og der vil jeg simpelthen lave en lille video den her gang med skudplacering. De forskellige reaktioner, man får i forskellen mellem et hjerteskud eller et skud lidt højt på skulderen og sådan noget som et halsskud. Når vi tager riffelprøven, så lærer vi at skyde på bladet. Så man kan se på bukkeskiven her. Her har vi det område, man skal sætte sin skud indenfor. Det er 20 cm i diameter. Så hvis man tager midten af dyret og følger bagsiden af forbenene op her, bum, så har du lige nok det sted, hvor du skal sigte. Men inden for det her område, så har man altså, så har man 10 cm til alle sider, hvis du sigter midt på her til fejlmargin. Så er det vigtigt at kende sin egen begrænsning. Træner man kun på 100 meter banen, og man ikke rigtig har erfaring med 200, 300 eller endnu længere distancer, jamen, så er det også der, man skal holde sig indenfor. En kikker til 25.000 og en riffel til 30.000, det gør dig ikke til en bedre skytte. Det vigtigste, det er at komme ud og skyde. Kom ud og træne på skydebanen. Træn forskellige skydestillinger, når du ved, at dit grej det virker på 100, 200 og 300 meter, eller hvad man nu har tænkt sig at skyde på. Og så begynd at træne nogle skydestillinger, der er relevante, fordi liggende skydning med en bipod og en sandsæk bagpå eventuelt, det er rigtig, rigtig fint til at indskyde, når du skal justere din kikkert ind, og du skal og for sjov prøve at se, hvor små grupper man, hvor præcis kan man skyde. Men det er meget sjældent, at man kan ligge ned og skyde på jagt. Så træn en rigtig god skydestok, så du kan træne stående skydestilling. Det er altså... Det gør, at når du er på skydebanen, at du kan lige pludselig skyde lige så små grupper, som du er vant til. Men du får trænet, sådan at du
ved, hvad du kan ramme, du kender dine begrænsninger, når du er ude på jagt, det er altså i, efter min mening, meget mere værd, end at du tænker, at jeg er ikke så fantastisk god, så nu køber jeg noget meget dyrere grej, fordi så bliver jeg nok bedre. Men lad os se på, hvad jeg har klippet sammen til jer.